egentlig kun gøre forsøg med det. Men og dog, vi har nogle ganske få beviser, måske, på hvordan de kan have gjort det. Fordi vi har eksempler på nogle jættestuer, hvor vi inde i højen har fundet en slags ramper, skråramper. Så kan man spørge, hvad man har brugt dem til. Der skal man altså forestille nogle meter ude, så falder det her plateau i en hældning ud i terrænet. Det er altså noget, vi har fundet spor af inde i de høje, som vi har åbnet. Og det tolker vi som for det første, at der er en stilstand i byggeriet lige på det punkt der. Og det har altså været på det tidspunkt, hvor selve kammerets bærende sten er blevet sat, altså selve formen på gravkammeret, og så helt den lange indgang. Og så er man nået dertil, hvor man skal have de kæmpe store dæksten op på plads, og så har man kunnet bruge rampen. Og der kunne man så forestille sig, at de har haft dækstenene ligge på nogle store træslæder. Og det er jo ingen sag egentlig, det handler bare om at have muskelkraft nok, altså mandskab nok, til at trække de store sten med. Og der kunne man godt forestille sig, at de på de slæder kunne trække de der store sten op af de skråramper og lægge dem på plads ind over kammeret. Nu er jeg godt klar over, at der bliver et problem, når man skal trække sådan nogle sten ind over et kammer, fordi